Velkommen, god aften, god søndag aften. Det er ved at være kvart over syv. Kvart over syv, og jeg har ikke haft varme på i dag. Jeg har spillet kørt American Truck Simulator 8,5 time. Det er hvad jeg oplåter nu. Jeg tror jeg lige smører mig en bolle her. Nej, jeg får flere hundrede dage. Mange hundrede dage som det her, hvor der ikke sker noget. Så prøv så ikke at lave to timer, en time video hver eneste dag. Men nu er det søndag, så jeg plejer at lave sådan en video, der hedder tak for den uge her. Det vil jeg lige gøre, når jeg er i gang efter 10, når jeg ser TV-avisen. Så kommer en lille kort video igen. Nej, jeg tror, hvis jeg stopper med at lave video, jeg tror, min YouTube-kanal vil dø fuldkommen ud. Hvis jeg ikke laver video et helt år eller sådan noget. Og jeg har jo ikke lavet video på den måde. Jeg har jo ikke mange 100 videoer, der handler om et eller andet noget specielt. Jo, jeg har jo game-videoer og sådan noget, men det er jo gamle game-videoer og sådan noget. Det er jo det, mange andre store YouTuber har. De har 200 videoer, men det er nogle videoer, folk kan se mange år efter os. De laver jo ikke bare sådan en video der, hvor de smører en bolle søndag aften, men det gør jeg så. Det gør så anderledes. Men det gør de store og kendte danske YouTuber væk. De laver sådan en kort aftenvideo på få minutter. Hvor de står og smører bolle og sådan. Men at der er nogen, der følger mig stadig på YouTube, jo. Så, men det var så min uge. Og så set havde OK dag. Jeg havde en god køretur. Det er meget forstået. Det er en ny stat, Colorado State. Jeg er ved at tjekke ud der. Men det skal bare lige være en kort video. Så ikke alle de der lange videoer på 10 minutter der. Jeg skal have en god aften også. Jeg vil spise det her.